Velkommen tilbage til vores 1.15 modded Let's Play-serie her. Som I kan se bagved mig, så er det endelig lykkedes for mig at finde ud af, hvordan jeg flytter væske. Og det viser sig at være de her mechanical pipes her, de er meget nemmere at lave. Stål og en spand. Og så skulle jeg så bruge den her configurator. Den er heller ikke så svær at lave. Og så kan jeg så, hvis jeg holder den i hånden, og holder shift ned og scroller, så kan I se nede i bunden, at den kan konfigurere alle mulige forskellige ting. Så sætter jeg den på fluids, og så kan jeg så bestemme over dem her, om de skal push, pull eller... Nej, det er ikke så godt. Hvordan får jeg den tilbage? No! Det går ikke så godt for mit hold. Hvordan kommer jeg op igen nu? Jeg vil se, om jeg kunne... Hvor er den henne? Det der... Jeg vil kunne se på undersiden af det der... Hvordan gør jeg det? Måske sådan her? Det kan jeg ikke. Det kan være, at jeg skal ødelægge den, og så sætte den igen. Nej, det var ikke det kabel. Det var det her. Det var det, vi lige snakkede om. Sådan. Okay. Ja, og se, så går det herind nu. Så stiger det lige så langsomt. Så... Det lykkedes mig endelig at finde ud af, hvordan det gjorde det. Det var rigtig fedt. Og nu skal jeg lige samle dem her op igen. Tak. Sådan. Okay. Så nu kan jeg få det der til at fungere. Men jeg ved bare ikke, hvordan jeg gør. Jeg ved ikke, hvordan jeg suger vand op. Jeg har ikke fundet noget, der kan... Ligesom en aqueous accumulator eller en anden maskine, der genererer vand. Og jeg kan putte det ind i maskiner. Det ved jeg ikke nu, hvordan jeg gør. Men jeg fandt ud af det der. Det var rigtig fedt. Så jeg arbejdede noget mere over på mobfarmen. Den går vi over og kigger på senere. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at komme i gang med at lave et storage-system. Der findes det, der hedder Refined Storage, som minder mig om et ME-system. Og for at starte, der skal vi lave det her, der hedder en controller. Så skal vi have Quartz Enriched Iron. Så vi skal hente noget quartz. Jeg har været i Nether et par timer og mine quartz. Så jeg har 2.000 heroppe. Jeg ved ikke lige, hvor meget vi skal bruge. Vi skal hernede. Vi har en masse ressourcer hernede. Så vi skal i hvert fald starte med at lave det her, så vi skal have en stak af det. Lad os prøve at se, vi skal bruge det her. Sådan. 28. Nå, det er fordi jeg... Okay. Jeg husker forkert, det er den anden vej rundt. Og så skal vi bruge... Vi skal også bruge silicon. Det får vi ved at smelte quartz. Kan vi gøre det herinde måske? Så skulle vi gerne få quartz... Eller hvad det nu hedder, det der. Hallo? Ah, silicon. Der kommer det. Okay. Hvad skulle vi mere bruge? Vi skal have en machine case. Polished andesite. Diorite. Stone. Okay, jeg ved i hvert fald, jeg har en stone på mig, faktisk. Yep, sådan. Og der skulle vi lave den her. Og den der. Jeg starter med at lave en af dem. Og så mangler vi at lave den her. Og der skal vi lave redstone og silicon og diamant. Og så skal vi bruge det her processor binding. Og det er derfor, jeg skulle bruge slime. Det er faktisk derfor, jeg lavede slime farmen i sin tid. Fordi jeg får brug for det her. Lad os tage noget af det der. Sådan. Hvad var det, vi skulle bruge? Jeg puttede ikke lige en masse ting derop. Jeg synes ikke, jeg har en plads her. Nu har jeg taget det der. Det var string, jeg skulle bruge. Sådan. Jeg kan godt finde ud af det her spil. Okay. Og jeg beklager, at vi skal høre på de der nu. Det er der ikke lige noget, jeg gør ved. Så lad os lave nogle af dem her. Okay, vi får 8 hver gang. Det er godt. Det vidste jeg ikke, vi gjorde. Så skal vi have en diamant. Har vi det hernede? Det har vi selvfølgelig ikke. Hvad er det, der fylder så meget i mine tasker? Gå væk. Pinde og ting og glas. Jeg er ikke til at være her for alle de ting. Jeg skal lige have nogle diamanter. Jeg tager bare nogle med her. Og så tror jeg nemlig, jeg vil sætte det op derovre i det nye rum, og så vil jeg flytte ud af det her hus her. Jeg skulle lave den der. Det var ikke det der, jeg skulle gøre det. Sådan. Hvorfor kan vi kun lave 3? Nå, det er fordi, jeg kun har 3 af de der silicone. Og så skulle de, koges? De skal koges, okay? Og den der, den er i gang, så vi koger dem bare herover. Så skal vi lige give den noget. Så det næste, vi skal lave, det er en machine casing. Dem har vi lavet nogle af. Cable, vi skal lave disk drive og crafting grid. Jeg ved faktisk ikke, hvordan den der controller... Fik vi lavet den? Det gjorde vi ikke nu. Sådan.
hvilken slags strøm den tager. Normalt så skulle man lave et noget energy acceptor silicon, hvis kan have med silicon. Normalt så kan det ikke tage almindelig strøm, ligesom det vi har hernede i kælderen, men jeg har ikke set, at den, hvad den ellers skal bruge. Lad os prøve at sætte den, jeg vil bare se, om den kan få strøm. Okay, den tager imod almindelig strøm her, okay. Kan jeg så fjerne den med den? Fedt nok. Og den husker strømmen, okay. Så så skal vi også lave nogle kabler her. Det er til at trække rundt mellem maskinerne. Et disk drive, og så bruge nogle flere af de her. Crafting grid, der skal vi lave et grid, og så combine med nogle andre ting her. Og vi skal bruge en storage disk til at opbevare vores ting på. Men jeg vil gå i gang med at crafte. Jeg vil bare lige vise jer, at det gik i gang. Og så kommer jeg tilbage, når jeg har fået sat alle de her ting op. Så det gør jeg, og vi ses om 2 sekunder. Så er jeg blevet færdig med at crafte alle de der ting dernede. Så lad os prøve at løbe herover, hvor vi lavede vores spawner sidste gang. Jeg har gravet lidt mere ud. Jeg begyndte at indrette det en lille bitte smule. Jeg ved ikke helt, hvad det skal blive til endnu. Jeg har ikke nogen plan, så jeg arbejder sådan lidt nu og da, og så ser jeg, hvor det ender med at ende henne, hvis man kan sige det sådan. Så herinde, der har vi spawnerpladsen herinde. Jeg har desværre ikke noget silk touch, det er faktisk lidt upraktisk nok. Lad mig bare spille 2 af dem her. Herinde, der har vi... kan jeg sætte faktor? Ja, så det hjælper ikke noget. Her har vi, hvor vi sætter spawnerne her nedenunder, og jeg gravede en højere op, så der er plads til, de kan spawne 2 højt. Det var en fejl, for at der kun var 1 blok ovenover spawneren, der skal være 2. Og ellers så er det samme hernede. Hele vejen rundt her har jeg det her, der hedder Dark Glass. Så prøv at se her. Boop. Det laver du ved hjælp af sort glas, kul og noget ink dye. Så, og det der er specielt ved det, det er, at man kan kigge igennem det, men der lader ikke lys komme igennem. Og det vil sige, at vi kan være her rundt om, vi kan have lys herude, og det vil ikke komme herind. Lyset kan ikke komme igennem de her blokke. Så det er derfor, jeg har valgt det, så kan vi stadigvæk kigge derind. Og så er jeg gravet ud hele vejen rundt om. Her har vi vandstrømmen, de bliver skubbet op igennem, og henover deroppe i toppen, vi lavede sidste gang. Og så falder de ned og står her. Og jeg har prøvet at indrette det her lidt anderledes. Jeg ved ikke, om det kommer til at fungere. Jeg har ikke testet det her endnu, efter jeg er begyndt at lave alle de her ting. Det kan vi måske gøre senere. Men nu har jeg fået lavet de ting, vi skal bruge. Så jeg tænker, jeg vil sætte mit storage-system op her et eller andet sted. Hvor skal vi gøre det henne, Mon? Jeg tænker måske herovre i hjørnet, kunne det være fedt at have det på en eller anden måde. Så hvis vi nu... Jeg vil have noget strøm hernede, nemlig. Så hvis vi nu... se, hvad er den her? Den er 5 bred. 1, 2, 3, 4, 5 er her. Så hvis vi går ind her... Og så grave op. Sådan. Og så skal vi bare have kablet ned igennem her, nemlig. Nå, det var ikke nok endnu. Godt, så vent. Vi kan gøre det sammen, dig og mig. Vi er stadigvæk ikke langt nok op. Det er lidt upraktisk, det her. Sådan. Okay, så er vi deroppe. Fedt nok. Så jeg kan vide, om jeg kan hoppe på det der, på de her kabler, mens jeg placerer dem. Der er nogen, der har mindt mig om, at jo højere op i verden, du sætter kablerne, jo mere strøm genererer de. Det ved jeg godt, jeg snakkede også om det, da jeg lavede dem. Men tak, fordi I giver mig gode råd og tips og sådan noget, men jeg ved godt mange af tingene, men bare skriv det alligevel. Men hvis jeg har snakket om det i en video, så er der måske ikke nogen grund til at nævne det. Sådan, og så skal vi sætte... Hvordan gør vi det her nu? Det havde vi også problemer med sidste gang. Sådan. Og hvorfor vil den ikke, kan jeg egentlig bruge den her configurator? Kan vide, om den duer til det? Det er fra... Hvad er den egentlig fra? Den er fra Mechanism. Dem her, det er også en Mechanism dims. Så er det noget med, at jeg kan vælge, at jeg skal rotate. Kan jeg så? Hallo? Jeg ved ikke, hvordan den her... Nej. Sådan. Kan jeg så gøre sådan der? Ja, okay. Så kan vi sætte den anden herover. Sådan. Nu kom min kone lige hjem, så flipper hunden helt ud.
Ja, du har været væk en halv time. Jeg har savnet dig helt vildt. Det gør hunde. Sæt den der. Og så sætter vi den her på rotate. Wrench, rotate. Aha! Yes, godt nok. Så kan vi tage det her ned. Hallo? Sådan. Okay. Så har vi, så har vi strøm der. Så burde vi kunne få strøm hernede. Au. Au. Og det vil sige, hvis jeg sætter min... Se, jeg skal have de her ting ud af lommen. Hvis nu sætter min controller her... Sådan. Og så jeg sætter mit... Så vi skal bruge disk drive og crafting grids. Og så har jeg lavet to 4K diske og nogle kabler. Så hvis nu sætter den her, så kan vi sætte mit disk drive måske. Sådan. Og så med crafting grid. Du skal gerne komme lys i den der. Yes! Kan jeg sætte ting herinde nu? Det kan jeg ikke, fordi der er ikke nogen disk drive. Okay. Kan jeg så nu? Ja, nu kan vi putte ting herind. Hurra! Åh, jeg elsker det her. Når du kommer til det her punkt i Minecraft, hvor du kan lave et ME-system eller en eller anden form for storage-system, det er fantastisk. Det vil bruge 152 ud af 8000. Så nu kan jeg simpelthen bare begynde at flytte alle mine ting herover. Og hvis jeg løber tør for strøm, så kan jeg lave, eller ikke strøm, for, for plads, så kan jeg lave nogle flere diske. Jeg ved ikke, hvor meget strøm bruger vi. 6 FE per tik. Og dem der, de genererede, jeg ved ikke, hvor meget... 70-80 per tik eller sådan noget, så det er rigtig fedt. Kan vi lige tage en af dem her ud? Og, bup, sådan, godt. Så nu skal jeg til at flytte, flytte nogle ting. Jeg tror faktisk også, jeg vil gøre det, at jeg vil lave, jeg tror, jeg vil lave de her drawer, de her kasser her, de her drawers, vi har brugt før. Og så vil jeg lave en drawer controller, som er der. Der skal vi bruge nogle af de her ting. Og så kan jeg forbinde den til det der system, og så kan jeg have bulk storage af for eksempel sådan noget som cobblestone og terracotta og grus og sand og alle de her ting. Det kan jeg have i de her drawers, i stedet for at jeg for eksempel har en hel disk kun fyldt med cobblestone. Det vil være lidt fjollet. Så det tror jeg vil arbejde lidt på. Det kan også være, at vi lige skal teste det her faktisk. Har jeg nogle blokke? Det har jeg selvfølgelig ikke. Der er nogle, der er ikke nok. Lad os se, vi kan tage noget cobblestone, og så kan vi prøve, jeg har testet det med, jeg prøvede at bruge min creeper ting her. Se om vi kan komme herind og sætte det her. Sådan. Og en fakkel, så vi kan se hvad vi laver. Og så skal vi helst ikke dø. Der. Farvel med dig. Prøv at sætte den herover. Jeg har ikke testet det her endnu, så nu får vi se, hvad der sker. Det er ikke sikkert, det går godt, det her. Jeg har også lavet en ny hakke her, og jeg har faktisk fået... jeg har fået Experience Boost 2 på den. Desværre har jeg også fået Magnet. Det er faktisk lidt irriterende med det der Magnet, men... Okay, nu skulle de ryge derned, og så hvis ikke jeg har fået ødelagt noget af det der, der er minet ud herover, så fik jeg vand til at flyde ud over det hele, men jeg har puttet glas rundt om, så jeg håber, det er okay. Kan vi egentlig se dem komme op her? Det har jeg slet ikke testet. Hallo? Boble, boble. Hvorfor, kom så, små creeper venner. Jo, der kom en, okay. Gør vi lige sådan her for nu. Ja, se, de spawner og falder ned derinde. Det er faktisk, hvis vi gør sådan her, så er det lidt nemmere at se. Fordi så har vi de der bounding boxes på, så kan vi se, at det fungerer. De skubber hinanden derind, og så ruller de op igen glas der. Og man kan også se, at spawnerne de drejer rundt. Så det er et godt lille trick, hvis I selv skal gøre det her. Men hvorfor ankommer de ikke her? Åh, oh, det gør de også. Okay, så er der en anden ting, jeg vil prøve at lave. Der er noget her, der hedder en enderhopper. Og det den gør, det er, at den suger tingene til sig, og så putter den ind i en kasse, så det er bedre end en almindelig hopper, hvor vi så skulle have tre, og så skubbe dem ligesom ud til siden. Og så kunne vi måske bruge sådan nogle drawers hernede, og så få den der til at suge alle items ind og putte dem ind i en drawer, så kan vi måske trække et kabel eller sådan noget under jorden, og så bruge det her som et opbevaringsrum. Det kan godt være, at vi skulle prøve det. Hvad var det, jeg havde puttet mere på den her? Nej, jeg tror, det er det samme som sidste gang, sweeping edge.
Okay, så kan jeg skifte til min hakke, som har magnet, og så kan jeg suge tingene til mig på den måde. Okay, men det fungerer. Det var rigtig fedt. Lad os lige lægge dem her fremme herinde. Sådan, så kan vi bare putte det der derinde. Okay, jeg arbejder lidt videre her. Nu har jeg lavet en masse af de her sacks of holding her, så tror jeg, at jeg ikke bare kan gøre sådan her. Og så simpelthen bare tage mit hus med mig, eller hvad man skal sige. Den der 10 popper det ud. Nej, okay. Kan jeg gøre sådan? Okay, 4. Kan jeg vide, om jeg kan tage de der, dem her med mig? Hvad for en skal vi prøve på? Den der har kun 60 sand i. Hvis jeg nu gør sådan. Og så oak drawers. Har den så beholdt sanden i? Det har den. Okay, fedt. Sådan. Og så kan vi nok tage de her med. Jeg skal nok gå en anden gang. Jeg skal også lige hernede. Hvad har vi? Er der mere her, vi skal have med? Det tror jeg ikke. Det er smart, at man bare kan putte hele sin base i lommen. Eller? Den der skal vi nok også flytte. Den tror jeg også lige at tage med. Og så er lige her maskiner her. Dem må jeg flytte senere. Se. Den her, den har også en masse gode ting i. Den må vi også hellere tage med. Sådan. Og så kan vi sætte en anden en. For nu havde jeg ikke en ekstra herinde. Jo, der kan vi stille den. Var det ikke der, den stod? Det tror jeg, det var. Okay, og så kan vi løbe derover og sætte de her kister. Så er jeg snart færdig med at løbe frem og tilbage den her. Jeg har godt nok løbet på den her mange gange. Frem og tilbage, frem og tilbage. Men nu kan vi flytte ind herover rigtigt. Have alle vores ting herover i stedet for. Så skal vi ikke høre på de der junglelyde hele tiden. Jeg har hørt på dem så meget, at jeg vil blive bims. Det ser ud som om, der er enormt mørkt herinde, men det er bare det her glas her. Så burde jeg egentlig bare kunne sætte tingene. Det var en kiste med et eller andet i, ja. Og så videre. What? Det så skægt ud. Okay. Og så må jeg sortere det. Jeg skal bruge at putte det ind i systemet derhen. Det er sjovt, jeg kan se, den husker, hvilken række, altså hvilken retning kisten den pegede, da jeg samlede den op. Det er lidt underligt. 15. Okay, og så har vi den her. Den ved jeg ikke lige, hvor jeg skal stille. Nu kan vi lige stille den her over. Boop. Jeg skal lige huske at... Hvad var den her? Base. Sådan. Okay, så vi kan stadigvæk teleportere til World Spawn, hvis vi vil. Og så kan jeg se meget af det her. Det skal i sådan nogle kister. Jeg døde engang mere i Nether, der var dernede. Jeg gravede noget, hvad hedder det der, quartz ud, og så valgte lava ud i hovedet på mig. På det tidspunkt havde jeg ingen armor på, fordi jeg havde været ude på en lang løbetur. Jeg har været i gang med at explore. Jeg manglede dark oak, den der dark oak forest. Så jeg løb rundt og rundt og rundt for at lede efter en dark oak forest. Og I kan se, at jeg har været langt omkring. Jeg fandt faktisk nogle turtles her, og på et tidspunkt skal vi op og hente nogle turtle eggs. Så. Og på den lange tur, jeg løb rundt, der fik jeg simpelthen hervet min rustning. Så jeg måtte lave en ny. Det gør ikke noget, fordi nu har jeg en bedre en. De her har desværre kun Death Strider 2, men der er ingen af dem her, der har den der irriterende magnet. Så nu kan jeg rent faktisk smide ting frem, og det har jeg ikke kunnet i så lang tid. Det er virkelig dejligt. Okay, jeg begynder at flytte ting her. Der skal bo i kasser. Det kan være, at jeg skal lave den her væg om. Ja, det tænker jeg lige over, og så er jeg tilbage lige om lidt. Så er jeg kommet lidt længere. Jeg har fået flyttet hov, og de er begyndt at dø. Jeg tror, de er begyndt at dø. Der er ved at være for mange derinde. Hej! Og så får vi en masse XP. Giv mig alle dem der. Sådan. Og så tager vi hakken, samler det hele op. Og for nu har jeg bare lige puttet dem her ind i, fordi jeg har ikke et sted til de her ting endnu. Jeg ved ikke, om jeg skal gemme alle de her creeper heads her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem til. Men jeg har fået sat nogle kasser op her. Og jeg har også lavet nogle af de her compacting drawers. De fungerer på den måde, at hvis du putter en ting i, der kan kompaktes, for eksempel kover, så kan du tage nuggets ud, eller ingots, eller blokke. Så det skal have alle mine ores heroppe, og diamanter, og emeralds, og glowstone, og redstone, og quartz, og jeg ved ikke, om der er andre ting lige for nu. Men jeg har også lavet, jeg har lavet den her, som er en, hvad hedder den? Det står oppe i venstre hjørne. Draw controller.
Og den gør, at hvis jeg for eksempel har en masse jord på mig, så kan jeg dobbeltklikke på den der, og så hvis jeg har noget i mit inventory, der kan komme i en kasse, så tager den det ud fra mit inventory og putter det ind i kassen automatisk. Så når jeg er ude omkring, så kan jeg komme tilbage her, dobbeltklikke på den, og så putter den det hele i kassen, også dem herop. Men jeg kan ikke tilgå alle de ting, der er herover endnu fra det her system. Så det vi kan gøre, håber jeg, hvis jeg husker korrekt, det er, at vi kan lave det, der hedder en external storage, og sætte på den der, og så skal vi have et kabel der. Så tror jeg, det burde vist være det. Ja, se, nu kan jeg se mit kul og mit wood, og alle de andre ting, jeg har i de her kasser herhenne. Se, pinde for eksempel, 3000. Der står 4K, der er 4000 eller andet total. Og grunden til, at den siger total, det er fordi, at jeg havde noget herinde i forvejen. Det jeg så skal gøre, det er, at jeg skal tage det her kabel af igen, og så skal jeg tage de ting ud, der skal være i kasser, og så skal jeg på den her, der skal jeg så sætte prioriteten højere. Så lad os bare sige plus 10 sat, okay? Så hvis jeg lige tager den her fra for nu, sådan, joink, og så tager jeg de der pinde ud, sådan, og jeg putter den der tilbage i mit kabel, og så putter de her 51 pinde ind nu. Så burde de ryge ned i den her nu. Jeg ser nu, der er 4000 hernede. Så i stedet for, at den putter den ned på de her harddiske herinde, så hvis der er et plads til den et eller andet sted i en kasse, så putter den der i stedet for. Så nu skal jeg så bare rydde op i alt det her, finde ud af, hvad der skal være i kasser, og hvad der skal være i på harddiskene herinde. Og så, så tror jeg, det der er ved at være færdigt. Herovre på den her væg, kunne vi måske lave noget andet. Måske samle de drops op, der kommer herfra, og sende dem derover. Og jeg så, man kan lave noget, der hedder en damage player trap her. Og det, den gør, hvis jeg peger på den, så står der damages mobs that touch it with player damage. Så når en mob lander på den, så tager den skade, ligesom det er mig, der har gjort skaden på den. Og så dropper den XP og loot. Så hvis vi prøver, jeg ved ikke, om jeg kan lave nogle af dem. Kan jeg lave nogle af... Nej, det er ikke den, jeg skal lave. Den der... Nej, jeg har slet ikke noget af det. Jeg skal først lave blank plates, som er... Ja, det må jeg gøre senere, når jeg får ryddet op i alt det her. Så jeg vil fortsætte her, det er spændende. Jeg kan godt lide at lave sådan nogle ting her. Så er det ved at være på plads her. Lad os se. Jeg har puttet... har vi jern, guld, tin, bronze, whatever heroppe. Diamant, redstone, quartz, lapis og glowstone. Og så har vi træ... Jeg kan ikke, jeg vil fortsætte her henad med flere af de her kasser, men en drawer controller, den her, den kan kun nå, hvad er det, 12 eller sådan noget? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ja, 12. Den kan kun række 12. Så hvis jeg satte en kasse her, så vil den der drawer controller ikke nå den. Så kan du forlænge den med, jeg tror, det hedder noget, der hedder en slave. Sådan en drawer control slave her. For at forlænge det. Men jeg tænkte, det kan være, det her, det er nok. Nu må vi prøve at se. Jeg har fyldt det hele op. Jo, det har en der er tom. Jeg ved ikke lige. Og der kan vi putte... Hvad har jeg her i for nu? Jeg har ikke forbundet det der system endnu, fordi jeg vil først se, hvad jeg havde mig i dag herinde. Det kan være, det skulle have en plads for sig selv. Men der er det der terracotta. Hvis jeg sorterer efter quantity, og så descending, så er den der øverst heroppe. Det vil være den, jeg har flest af. Terracotta. Så skal vi lige have name der. Fordi så burde det ikke skifte plads, når jeg tager det her ud. Okay, og så kan vi så putte det derinde i. Det er terracotta, der ikke er... det har ikke fået en farve endnu, derfor hedder det bare sådan der. Så det andet her, det har en farve foran navnet terracotta. Okay, og fordi jeg tager det ud nu, så har jeg fået lidt mere plads. Ja, jeg havde den her helt op på 8,8. Men jeg skal lave nogle flere harddiske. Men det her, det ser ud til at fungere. Det er rigtig fedt. Så kan vi... der kan være, jeg har det der cable. Har jeg det i lommen? Det har jeg ikke. Lad os se. Cable. Dem her. Så kan vi forbinde den her. Boop. Og nu burde vi så have adgang til alle de andre ting også. Så for eksempel til cobblestone og diorite og alle de andre ting, som vi har her henne. Så hvis jeg for eksempel skal bruge gold... Den sætter ikke automatisk min pointer der. Normal, no craftables. Ascending, search box normal. Auto select, okay, sådan.
Ja, se, så kan jeg tilgå mit guld herinde. Jeg har enten 85 blokke guld, eller 7.000 nuggets. Det er ret fedt. Så det er rigtig fedt at have ordnet det her. Pyha. Så jeg tror, det jeg skal have gjort, det er at flytte... Jeg skal nok have flyttet alle mine maskiner, jeg har derovre. Dem skal jeg flytte herover også. Så jeg ikke skal løbe derover for at smelte noget jern eller guld eller et eller andet. Og så tænker jeg måske hernede, hen langs den her væg, der sætte nogle, hvad hedder sådan nogle villagers op, så jeg kan craft med dem. Jeg skal lige se, har jeg en trapdoor? Det har jeg. Okay. Og så tror jeg nemlig, at i tasken her, der, nej, det havde jeg ikke, så er det nok herinde. Mob. Ja, fordi jeg har nemlig fået den her villager her, og så skal vi have leather. Så kan vi måske sætte noget village trading op hernede. Sådan. Og der. Hvis jeg nu sætter ham her ind, kommer han sommeren til skade? Det gør han ikke. Fedt. Okay, så kan vi nok, lukke den der over hans hoved. Boop. Sådan. Og så sætte en trapdoor. Her. Så der ikke kan komme nogen ind til ham. Men ham her, han vil nemlig trade... han har nemlig lyst til at trade leather. Da-da. Lad os se, hvad han ellers får. Så fik vi 10 emeralds. Det er fedt. Dem skal vi bruge til nogle forskellige ting. Ja, se, det er sådan set også det eneste, der er fedt. Det er, hvis jeg har en stor kofarm, så kan jeg trade leather med ham her. Undskyld. Vi kan prøve at hente de andre. Fordi, ja. Jeg mener, de nemlig ikke har nogen profession. Og så kan det være, at vi kan lave en af dem til, til en gut, vi kan få mending books eller unbreaking eller et eller andet. Altså en librarian, så vi kan få nogle gode bøger. Det vil være fedt. Så kan jeg også nu... nu kan jeg lave nogle flere af de her mob imprisonment tool, når jeg får fat i nogle flere guards til os. Og... Åh, vi kan lige gøre sådan her. Når vi nu er her. Det er vigtigt at gøre det her, hver gang du kommer forbi. Spis, mine små grisekør. Grisekør er lidt specielt race. Næ... Havde jeg kommet til at hoppe og trample min egen ting. Okay, hvor er I henne? Hej med jer. Har I nogen profession? Det har du ikke. Godt. Joink, kom i min lomme. Og ham her, kan vi tage den anden her. Joink. Og så kan vi lige sætte den der tilbage på plads. Sådan. Fordi jeg har nemlig sådan en lektørn. Sådan en bogreoles ting. Og det kan være, at vi kan få en af dem til at blive til en god villager. Hvis jeg nu prøver at give ham... Fordi det er noget med, at man kan sætte den, og så fjerne den igen, hvis den ikke får den trade, du gerne vil have. Det kan vist have mange forsøg. Jeg har ikke rodet så meget med villagers. Men de er ved at være rimelig... de er rimelig kraftige og magtfulde, eller hvad man skal sige. Så lad os prøve at se. Havde jeg ikke en lektoren herinde? What? Hvordan har jeg stadig det forkert? Ja, jeg synes bestemt, jeg havde en, jeg puttede herinde i. Nå, den står stadig over i huset, det er derfor. Så må vi lave en. Sådan. Boom. Åh, vi skal lige... Nå, vi skal have house labs. Okay, så laver vi nogle af dem. Prøv lige at se, hvor meget nemmere det her det er. Det er så dejligt. Jeg ved, han skal nok have... Hvad skal han have ham her? Hvad er han? Han er en leather worker. Hvad skal de have for en ting her? Det kan jeg ikke huske. Se, hvis vi så gør sådan her, og så sætter ham her ind. Vi skal lige forhindre ham i at løbe nogle steder. Så hvis vi nu stiller den der, okay? Og så stiller... Ja, til dig også. Oh, sorry. Kan jeg så? Vil du flytte dig? Hvor kan jeg stille den, så han får det? Der. Tager han den? Eller kan han ikke komme til den? Hallo? Det kan være, jeg skal forhindre ham i at gå herhen. Han har stadig ikke nogen profession. Okay. Hvordan får jeg dig til at tilgå den her? Kaste den bag ved dig? Eller her måske? Kan du bruge den der? Så kan jeg flytte den senere. Har du lyst til at blive... sådan en gut, der gør det der? Nej, det har han ikke. Jo, nu gjorde han.
Okay, bookcase, det er ikke det, vi vil have. Hvad fik han så? Featherfalling 2, okay. Og så kan han nemlig skifte imellem dem her. Jamen, så gå lige, flyt dig lidt, ven. Jeg ved ikke, hvordan vi gør det her, for at han... Fordi hvis jeg fjerner den her, så stiller han sig garanteret der. Det er ikke den der, vi vil have. Heller ikke den der. Det her, det kan godt tage et stykke tid, åbenbart. Giv mig mine ting. Tak. Hvad fik du? Stadigvæk den samme. Okay, jeg prøver lige at blive ved med det her. Så jeg håber, vi kan få en god book trade her. Er det her projectile protection? Okay, jeg er tilbage lige om lidt. Nå, jeg fik ikke mending, men jeg fik looting 3 for 28. Det er lidt dyrt, men det er noget med, at vi kan få en zombie til at bide dem, og så, får de, så bliver de vist i bedre humør. Jeg vil trade noget paper med ham, men det må lige vente. Men så kan jeg kan så løbe ud i verden nu og hente nogle flere af de her villages i de her mob imprisonment tool, og så tage dem med herhjem, og så få de trades, jeg gerne vil have. Og så tror jeg, de kan stå herinde, og fordi jeg har min fakkel herhenne, den her, den der megatort, så kan der ikke spawne noget her i nærheden, og der er heller ikke noget, der kan løbe ind og myrde dem, håber jeg. Okay, det var rigtig godt at få flyttet det her. Jeg tror, mellem nu og næste afsnit, så vil jeg flytte mine maskiner og få trukket nogle kabler. Og jeg skal godt flytte de andre, de andre vindmøller herover også. Der er ingen grund til at have nogen derovre. Væk med dem der, den gider vi ikke have. Godt. Men jeg vil simpelthen stoppe for nu. Mange tusind tak, fordi du så med. Kan du passe rigtig godt på dig selv, og så ses vi næste gang. Hej hej.